Skanderborg, Frank Vestergaard. Med nummer 20 på pladen, fra Dragon, Alexander Bak Jensen. Det kan godt være, at det kun er to fra gangen, men lad os se, om vi ikke kan få noget fint racer lige ved. Lige udenbart, der er det Alexander, der skyder frem, men han kan ikke vide nu. Det er Frank, der holdt på. Så er Alexander Bak, der har ført i nu. Frank ligger bag, ikke langt efter. Prøv at finde ud af, hvad der går på højre eller venstre side. Det er antvinget, det er stadig Alexander, der kommer først ud. Frank er en sikker lidt efter. Sådan der. Det ligner, det er Alexander, der tager den. Det venter er Frank, har et eller andet specielt i ærmet her til sidst. Det er Alexander foran Frank.